Hej, velkommen til Peter og Cecilies rejseblog. 2 tosser på tur. Nå, så er vi på vej. Ja, det er vi. Går lige nu i Hamburg Lufthavn og venter på vores fly til Paris. Og fra Paris, der flyver vi videre til Rio de Janeiro. Ja. Og vi glæder os til at vise vores oplevelser i hverdagen på vores tur. Ja, og I er meget velkommen til at følge med, hvis I har lyst. Ellers så unliker I os bare, hvis I synes, det er for let. Ja, det må jeg gerne. Ja, det må vi gerne. Hej hej. Hej. That's what I hear when you're by my side. Ooh, yeah, that's what I hear when you're by my side. Ooh, but when you're gone, the music go whoa, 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 whoa. I lose my rhythm, lose my soul, whoa, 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 whoa. So hear me out before you say the night is over. I want you to know that we gotta carry on. So don't let this be our final song. We're gonna have the day shop Canon. Ah ja, en Olympic, ja. Okay. Velkommen til Rio de Janeiro. Nu har vi endelig kommet til Rio, og det var en lidt hård tur. Jeg har ikke sovet hele turen. 11 timer i fly fra Paris. Cecilie, hun har sovet i små 9 timer eller sådan noget. 9-10 timer tror jeg, eller sådan noget. Så det kunne jeg sidde og kigge på, mens jeg havde halsbetændelse og nøs hver andet minut. Men nu er vi tjekket ind på vores hostel, som jeg tror vi skal bo på de næste 5 dage. Klokken er 10. Halv 10 om morgenen, ja. Og der har dejligt sådan 25 grader, stille og roligt nu. Ja. Og nu er vi på vej ned på Copacabana Beach. Og bare lige have en slap af. Stille og roligt, og så tror jeg, vi skal ned. Peter mangler lidt søvn, og jeg gider sgu heller ikke lave så meget andet end at bade. Lige prøve at filme. Nå, nu er vi nået ned til stranden, så småt. Sådan ser det ud i Rio. Solen skinner. Ja. Det er fantastisk. Ja, det er der. Men vi kommer godt herned. Vi skal over og lave nogle push-up herovre. Nu smutter vi en tur på stranden, og så ses vi senere. Ses! Expected the world, but it flew away from her reach. So she ran away in her sleep and dreamed of paradise. Så får vi lige frokost, og vi får frango. Med grøntsager. Chili med gummis. Ja, det er sorte bønner og grøntsager. Det er nok meget fint, tror vi. Men jeg må indrømme, at den kigger ret meget på mig. Ja, jeg har lyst til. Det spiser jeg nok bagefter. Så købte han sgu den alligevel. Jeg kunne simpelthen ikke lade være. Ja, den er med ost. Der er kun ost i. Ja, det var det, hun sagde. Er det godt? Ja, det er faktisk godt. Det er sådan lidt sødt i det, faktisk. Hej med jer. Ej, det står jeg igen. Kluk. Hej med jer. Jeg skal sige sådan noget. Og velkommen til vores nye hostel, vi lige flyttet over. Vi venter på, at vi kan tjekke ind på vores værelser. Nu går vi lige rundt heroppe ovenpå. Der er super lækkert heroppe og mega god udsigt til et elværk.
som siger en meget høj lyd. Så Cecilie, hun er super glad for det. Hun sidder lige hernede og nyder super lækre terrasse, vi har her. Og lækker udsigt ud over dejlige betonbygninger. Så vi klager ikke overhovedet. Her skal vi bo de næste 4 dage. Så det er fint nok. Vi skal jo bare ud og se byen alligevel, så vi er ikke særlig meget. Så er vi på vej ned til stranden, hvor vi skal løbe. Klokken den er 11:30, så det bliver nok rimelig varmt at løbe, men vi har lige brug for at komme ud og svede lidt. Ja, og så har vi lige købt en juice for at få lidt energi. Se hele stranden. Sugarloaf i baggrunden. Vanvittigt flot strand. Ja, altså, jeg havde så ikke lige regnet med at finde skovsyre under en palme på Copacabana. Har du det? Nej. Spis det. Ej, for jeg ved ikke, om der er nogen, der har pisset på det. Kan jeg gøre det? Nej. Ad! Det er skovsyre. Vi har taget på Churrascaria her i Rio de Janeiro, som er et meget klassisk brasiliansk steakhouse, kødhus, hvor hovedemnerne det er kød, som er grillet på spyd. Nu ved vi helt vildt meget selv. Vi har lige fået noget kød, som er, jeg tror det minder lidt om sådan noget oksetygsteg, det smager sindssygt lækkert. Og vi kødet her, han skærer til os. Det er virkelig lækkert. Det er super lækkert. Nu kommer der også pomfritter, det er ikke bestilt. Virkelig lækkert. Especial, hein? Special. Muito bom. Tem aqui na carrinha. Vi har spist i en time nu eller sådan noget. Jeg har aldrig spist så meget kød. Og så var der lige et lille stykke, jeg lige skulle smage. Han kom med. Vi bliver simpelthen nødt til at komme ud herfra. Jeg kan ikke holde til det. Jeg har spist så meget. Jeg kan ikke mere, det bliver ved med at komme. Ja. Men jeg kan ikke sige nej til det. Det er simpelthen godt. Her kommer lige grillet hvidløgsbrød. Gracias. Men ja, det er virkelig godt. Det er hvidløgsbrød, som de har grillet. Og det er sådan virkelig lækkert. Men ja, så med. Nå, vi flyttede hostel. Fordi Peter han jo synes vi skulle bo lidt billigere end det vi havde bestilt. Så det vi har fået nu, det er den her fine sovesal. Og er godt fyldt. Og vi har lige fundet ud af, at vi bor på værelse med en af de der smykkesælgere nede fra stranden. Er det ikke dejligt? Det er fuldstændig vanvittigt, ja. Det bliver det længste 4 nætter i mit liv, det kan jeg godt sige det. Faktisk så har vi den. Faktisk så har Peter han har fået køjen heroppe. Så han, altså, der er måske en halv meter op til loftet derfra. Så vi blev enige om, at vi har også fået den her seng nede i bunden. Der tænkte vi, så sover vi sgu hernede, begge to. Airconditionen, den starter kl. 22. Siger de? Lad os lige se, det tror jeg ikke. Bruseren virkede ikke og sådan noget. Der har været nogle ting. 30 var jeg er ved at dø af varme. Og klokken den er nu 19:52. Vi er begge to egentlig vildt trætte og klar til at gå i seng, men har så mega varmt. Så vi venter lige nu bare på, at airconditionen starter. Døren ind til værelset, den står åben hele natten. Det samme gør døren ud til gaden. Den står også åben hele natten, så det er vildt betryggende. Ja, det er dejligt. Det er skønt. Godmorgen derude. Vi er på vej til Cristo. Vores første turisttur. Første turisttur. Vi er Ja. lige blevet hentet. Jeg var lidt nervøs for, at bussen ikke kom. Den var lidt forsinket, men den kom. Yes. One night to be confused, one night to speed up truth. We had a promise made, 4 hands and then away.
call for hands up above, to leave 360 grader. Ja. 38 meter høj er han. Og så skulle der... Bare sindssygt at rappe helvede fra ham. Ja, det kunne være sejt. Det kunne være fedt. Så skulle det være omkring, at hans arme skulle være omkring 8 meter. Ja, det er altså fra den ene. Hvis jeg lige kommer midt ind i en sky, så kan man ikke se en skid. Christ, han er forsvundet. Det fortæller bare lidt om. Og se, hvordan skyerne bare vælter ned her. Og han er væk. For at se Chalella. Og de har filmet Fast and Furious 5 i det her område. Så virkelig fedt. Ja. the hand of the devil, and you kept us awake with false teeth, sharing different heartbeats in one life. To call for hands of above, to lean on, would it be good enough for me now? To call for hands of above, to lean on, would it be good? Der er simpelthen en dame, som er ude og paddleboard med 2 labrador. Det er alligevel det sjoveste sætning. Vi er lige vågnet fra vores, eller lige spist morgenmad fra vores nye hostel, som egentlig er det hostel, vi boede på den første nat. Vi måtte rykke hostel i går, eftersom vi havde været på tur nede i byen og havde stødt på en fyr, der stod ved siden af os i et lyskryds, og han lavede sjov med os. Han lignede en brasilianer. Stille og roligt. Men så blev han ved med at gå sådan omkring os hele tiden, og vi lagde mærke til det nede på stranden. Han fulgte efter os. Ja, han fulgte efter os, og det var virkelig underligt. Og vi var så ude det meste af dagen, og da vi så om aftenen, eller ja, først på aftenen kommer tilbage til vores hostel og skal ned på det værelse, hvor vi egentlig har sovet alene. Der ligger en fyr og sover på en af sengene. Det er den fyr, der fulgte efter os. Og så, ja, og det viser sig så, at det er den samme fyr. Og Peter har bare, jeg sover der ikke, jeg nægter det. Og nej, jeg var også... det var lidt uhyggeligt, fordi at, man tænkte, at han har fået læst os og sådan noget. Så vi fik med det samme skiftet hostel, fordi vi skulle sove der. Ja, og tilbage til det gamle. Bookede til det, vi sov på den første nat. Ja. Og så gik vi tilbage til det andet hostel og forklarede situationen. Og de to situationer er sådan lidt mærkeligt, de blev meget aggressive over for ham. Men altså, det sådan set viser sig, at han har boet der i 10 dage. Og altså, det må simpelthen bare være fuldstændig tilfældigt, at han sov lige præcis på vores værelse. Han har sikkert set os på os. Vi har så ikke set, at han boede der. Men vi blev bare totalt paranoid over, at lige præcis ham, der har gået fuldt efter os nede i byen, han sov på vores værelse. Ja, som den eneste anden. Ja. Så nu er vi på et andet hostel, og vi har betalt for 2 hostels i næste 2 nætter. Men sådan er det. Pyt med det. Det er hele tiden med den her. Dum, siger Cecilie, fordi jeg ikke har taget solcreme på i dag.
Og jeg er allerede blevet skoldet, så... Peter, han er rød som en krebs. Og så spørger jeg ham. Jeg er dum, her. siger hun. Ja. Det er da også dum. Jeg er dum. Ja, det er dumt. Hvad laver du, skat? Ej, hvor er det fedt. Så er vi nødt til at vi bare lige se, om vi kan komme over her. Churros. Skal vi have en churros med karamelfyldt, skat? Se, hvad der kommer imod os. Nej. Jeg tror ikke, han er klar til det. Ja. Vi skal over her på den Så. måde. Der var en fodgængerovergang der. Er du klar? Nu? Okay, der står mange vigtige. Det er det hovedindgang. Men jeg tror ikke, Nej. Bare gå ind.